Hej og velkommen til, her er Niels Christensen fra Cykelstart.dk, og i den her video der vil vi unboxe Elite 8 Active fra Jabra. Det er et in-ear True Wireless headset, som har fået rigtig meget ros for at være blandt det bedste til den aktive sportsudøver, blandt andet til løbere. Og vi skal så finde ud af, hvordan det fungerer på cyklen også. Emulationen her, ganske nydelig, fylder ikke så meget, bagpå lidt information omkring headsettet. Lad os prøve lige at åbne for kassen og se, hvad der gemmer sig indeni. Hvis vi åbner op her, får vi lidt historie her, og åbner vi op endnu en gang, så får vi faktisk en komplet indholdsfortegnelse her, og lige lidt kort omkring, hvordan man bruger det. Og det er faktisk ret praktisk, at det er nemt og tilgængeligt, så man ikke behøver så bladre i en manual og er i tvivl om, hvordan får man egentlig parret headsettet, og hvordan bruger man de forskellige knapper på siden. Så det er super let og overskueligt, og thumbs up for det til Jabra. Lad os prøve at se, om vi kan få headsettet op. Og så er der også et par ekstra sager hernede i bunden. Og der var faktisk også lidt papir her, hvis man er til den slags. Der er lidt sikkerhedsinformation og lidt andet papir. Hvis man ikke kan sove en nat, så kan man læse lidt på det. Som de fleste andre True Wireless headset, så kommer det i sådan et fint opladet etui her. Og det er selvfølgelig både et etui, der beskytter enhederne, når de ikke er i brug, og så bruges det til opbevaring og opladning. USB-C hernede til klassisk opladning, og en diode her foran, der fortæller, at der er strøm på. Der er selvfølgelig de her små magneter hernede. Når man sætter dem ned, så sætter de fast og bliver i etuiet. Der sidder nogle små klistermærker på, som lige skal pilles af første gang man bruger dem. Det er simpelthen for at undgå, at de lader og oplader, mens de bliver transporteret. Som I kan se her, så fylder de ikke specielt meget. Har de her eartips, som går direkte ind i øret, og så delen her, som sidder primært i øregangen. Super lette, små, føles som en god kvalitet. Det er sådan lidt rubberized gummi, som jeg fornemmer kan holde til det. Så er der et par ekstra sager med her. Selvfølgelig USB-C-kablet, som bruges til opladning. Så nu smider I etuiet her og putter i din PC eller din USB-adapter, efter hvad du nu har. Og så er der et par ekstra eartips her, som er de her små silikonedutter, der sidder for enderne, som du kan pille af og ændre til en størrelse, der passer til lige netop din øregang. Det er også rigtig smart. Man kan selvfølgelig altid bare prøve med standardudgaven, der sidder på fra start, og så kan man putte de andre på og se, om de passer bedre til ens øregang. Det var en kort unboxing af Elite 8 Active fra Jabra. Tak fordi du så med. Hej.